sagde i går, Ole, at du ville rejse ud til Indien eller Afrika eller hvor du nu var. Men hvorfor ikke lige så godt lægge sine kræfter her i den danske jord? Det er dog her, vi hører til. Og ene kære en smuk gård. Og læg mærke til, hvor han udnytter hver muskel i sin krop. Ja, det gør han derovre i siden. Ja. Ja, der er fuldt i den gut. Ja, Ole. Jeg vil gerne gifte mig med dig. Bare jeg vidste, om det var det rigtige. Jeg ved det, Bente. Svigagtige forhold. Den beskyldning må de hellere rette mod deres klienter, som kommer luskende her med deres fordringer, længe efter at boet er afsluttet. Og pengene måske brugt. Derfor kommer vi netop i dag, fordi vi er villige til forhandling. Hvordan kan man forhandle med en mand som dem? Vi er i stand til at skaffe den fornødne kapital, og er villige til at overtage gården og stutteriet. Eller hvis de heller vil det stutteriet alene. Og hestene selvfølgelig. Hestene? Hør nu her, jeg må tale med dig. Sæt den i vognen. Det behøver hun da ikke for noget videre. Jeg kender hun jo heller ikke noget til min eksistens, vel? Jo. Jo, hun kender dig. Se der har vi hendes to børn. Nå. De er Tim og Tom. De er så kloge. Altså, de forstår hvert ord, jeg siger til dem. Nå, jeg sørger dem ikke at sige for mig. Og nu har du at vinde på søndag, for ellers så sker der en ulykke. Hvis han ikke vinder, så kommer jeg efter alle Solberg-Roms mærker og dømme i tugt rasper på bedringshuset.